Hej alle sammen, det er Sunny, og velkommen til Los Angeles Hollywood og vores FP Mansion her i Hollywood Hills. Alle de studerende fra International Dance Academy er kommet til LA nu, og jeg har sat en lille video sammen til jer, hvor jeg har taget alle de studerende med rundt i byen på nogle forskellige locations, og vi danser lidt og så videre. Men det får jer alle sammen at se lidt om lidt. Jeg synes, det kunne være sjovt for jer at se lidt af, hvad vi egentlig går og laver herovre. Så FP. Hollywood, that's good, we barely Hollywood.